Goddag alle sammen, rigtig hjertelig velkommen til GXP Gaming. Oh yeah. Og jeg tænker, ved jeg godt, I tænker? Wow. What the fuck? Hus. Hvad er der sket der? Træer. What the fuck? Det er fordi, at det skyldes, at jeg har rent faktisk optaget den her, det her afsnit en gang, men grundet nogle problemer åbenbart med mikrofonen, så bliver jeg nødt til at tage det om. Så derfor har vi der bygget det hus her, der er et lille køkken. Jeg har spidt noget mad ind i en workbench. Der er sådan lidt fin overhylde der. Så er der en lille sofaområde herovre i det andet hjørne. Så vi sidder ned og får sådan en lille pjorten en drink. Og så er der overetage, som jeg ikke er færdig med. Og så er der ellers ikke så meget mere. Det er bare fordi, jeg ved ikke... Da jeg så optagelsen, så begyndte der at kratte helt enormt. Jeg tænkte, oh my god, hvad sker der? Så har det været et lad med nogle mikrofonstik, der har siddet løs, jeg kom til at røre ved, som musen har kørt ind over. Så hver gang jeg bevægede musen, så kom der sådan en kratlød, og det kunne jeg bare ikke have. Så derfor så har jeg slettet pisse. Og så begyndte jeg at lave det her sted for. Det er sgu også på daily, det er jeg sat andet. Og jeg passer stadig hund, hun ligger stadig, hun ligger stadig federe den derovre, nede på gulvet, en dejlig hund. Så en gang, skal jeg bygge lidt længere ud her. Heroppe der skal der være soveværelse-kisterum. Og det er bare mig ikke awesome. Der skal selvfølgelig også være et tag. Sådan. Så kan jeg altid bygge en tilbygning i form af et tårn bagefter. Så jeg kan kigge ud over øen. Se om der kommer nogle satner næsten af. Der ikke gør ved et single player map. Så er overetagen også proppet glas i, det var da det bruger daily. Så skal vi have smækket nogle fakler ned. Til lige at nuke det meste af det sne her. Upti. Så kan vi lige gå ned og skaffe noget mere mad og se om farmen ved hvad er der. Hello there mate. Se hvad spiller den er på normal, selvfølgelig er den det. Det er utroligt, jeg glemte at sætte den op på normal. Så jeg kan godt høste det her. Yes. Godt så. Så kan vi lige så det pisse her. Næh, klokken den er 8:30 om morgenen. Nu har jeg stået tidligt op, gået en tur med kræet. Og så bare sidde og chillet lidt med noget Minecraft. Det er simpelthen så awesome. Jeg skal se hjem til kæresten i dag, så jeg skal så ikke optage hele dagen, men jeg har lige opdaget det her. Så har vi da lidt at kigge på. Ja, for fanden ikke. Der er en skelet-fucker derovre. Han har set mig. Du rammer af shit. Can't hit, bitch. Fik jeg noget bone med ud af det? Ej, jeg tænkte sat ned med nok. Oh, hvad har vi der? Zombie-fucker. Come and feel my wrath. Det er for helvede. Rotten flesh, hvorfor ikke? Dø for fanden. Masser af XP. Prøv lige at se en solopgang. Prøv lige at se den hyggelige ø her, mand. Med sådan en solopgang, det er sat nede flot, da. Og en creeper, som jeg har fået øje på. Så. Jeg er ninja. Can't touch this. Der kunne være, der var noget bone med her, det kunne jeg virkelig godt trænge til. Det er en dum idé, det er en dum idé, det er en dum idé. I don't wanna die. Kæft, den tager mig, hvis jeg dør nu. Safety of the house. Godt, jeg lavede det her hus. Okay, mand. Jeg har et hjert tilbage. One heart. One hour. And one man. It's guys. Dø for fanden. Nogle møge monstre. Jeg skulle have taget mine ting herind. Jeg burde have mine kiste og sådan lidt herind. Oh my god.
Kæft mig, min kanal der stiger, mand. Det går helt vildt. Det er gået helt amok med subscribers her på det sidste. Og det var, fordi jeg lavede noget pretty good shit. Altså, folk gider se mit lort. Ikke springe. Uh-oh. Nå, endnu der kommer snigen ind på mig. Så engang, vi har noget jern. Skal vi lave et jernsvær, måske? Det kunne være lidt mere effektivt over for det der satans. Satans kræ der kommer rendende efter mig hele tiden. Der er en boner. Der var bare Benny One. Det er perfekt. Jeg tror lige, jeg smadrer den her, og så... Oh my god. Så jeg kan ikke lige få kisten ind. Der var den. Jeg skal op i kisterummet herovre på. Men det sidder der, du lige op. Den skal faktisk ikke sidde her, den skal sidde på væggen, det kunne være rigtig fedt. Hvis det sidder sådan. Ej, hvad sker der? Sådan der, skal jeg sige sådan. Det er stadig en pil, det er ikke en kiste. Kæft, hvor træt. Jeg sad og livestream med Brian og Benny i går. Ja, da mit webcam også slået til at det hele. Det var lidt mørkt, fordi jeg ikke... Det var sådan rimelig haste, så jeg havde ikke haft tid til at sætte min webcam til. Så det var lidt mørkt det hele. Men jeg kunne sgu godt lide dem. De var sgu nogle dejlige drenge. Skal vi lige ned og have fat i resten af lort, der ligger nede på jorden. Håber fandme ikke, der kommer en creeper eller en psyko, bare springer ned i luften. Hvor gør der meget? Too much gear on the ground. I can't take it all. No, I can't. Spænger bare kisterne fyldt med lort nu. Skal vi altså lige have taget resten af det her med. Oh my god, der ligger stadig lort. Ja, sådan er det, når man rykker sin kiste ind i sit nye hus. Nu sorterer jeg det lige om lidt. Jeg sparer det her alt sammen ind og sikret. Så ikke at det går mok og bliver spildt alle mine dejlige ting. Snipbold behøver ikke den skid. Den skal jeg lige hen og sætte over i min ovn, som ikke er, jeg har ikke engang nogen ovn i køkkenet. Det kan være, jeg skulle til at gøre plads til en. Sådan der. Så kan jeg lige tage ovnen herinde også, nemlig. The multivagans. Yes, yes. Yes, yes. Giv mig pækket til stykker. Damn. Sådan der, så er vi sådan set næsten færdige. Har en lille dejlig seng, som jeg kan sove i hver dag. Sove rigtig længe, sove rigtig længe, sove rigtig længe, yeah. Det er lige her, der skal være en seng. Det vi skal til nu, det vi skal til at fjerne noget af det der skide. Den gang skal jeg lave en skovl, så jeg kan fjerne noget af det sne op. Inden for mit hus af, så ved jeg, hvad det er for noget. Det kunne måske også være, at jeg skulle lave et tag først, inden jeg fjerner sneen. Det kunne tænkes være en god idé. Hvad fanden var det? Hvad er det? Der var lige noget, jeg kunne bruge. Det bliver kraftigt med små tubes, det er det skider jeg på. Det bliver awesome.dk. Så længe vi skal lave et glasloft, for at få masser af lys herinde. Oh.
Ja, det bliver godt det her. Det bliver fandme godt. Så bygger vi lige lidt ud her, mand. Sådan der, mand. Kraftedeme. Vi kører den ind med Stone Slabs. Mange af de der to, der er der. Ah, pis. Ej. Nå. Ja, ja, men så hopper vi dernede og tager den da. Skal der ikke komme ind på det der? Oh, kom til at smadre væggen i mit eget hus. Sådan der. Vi skulle lige bare lave det der pis færdigt. Med jeg kom op. Godt så. Så skal vi have fældet den her søjle her, og så skal vi have lavet glas, eller glasloft i. Det går jo rigtig fedt. Hvor meget glas har vi? Ikke specielt meget, det værd at skulle tage det sand med ned og få smeltet det. Min lille ovn. Der var noget kylling der. Noget sand. Whoopty. Jeg burde faktisk også lave to døre, så det kommer vælten ind med mobs. Gør sådan. Dobbeltdørs. Sejt. Så. House secure. Ej, så glemte jeg at lave det derovre færdigt. Pis mig i øjet. Pis mig i øjet, pis mig i øjet. Jeg har så rigtig meget, der kunne lide min, hvordan man laver en god YouTube-film. Næste klip, jeg laver ud her, må jeg vise, hvordan jeg laver dem. Altså, jeg laver dem nok ikke på den bedste måde i verden, men... Men bare det at klippe dem sammen og få dem til at se gode ud, det er sgu også rigtigt. Det behøver ikke være sindssygt til at redigere og sådan noget. Og det er jeg glad for, at der bliver sat så godt imod den. Det varmer i mit lille hjerte. At folk kan lide. Med en tutorial. Om how to make videos. Nå, hvad skal vi så gøre nu? Nu har vi gjort alt det, vi har rykket hele vores lort. Vi skal ikke, gider ikke sortere det lige nu, fordi det tager lang tid. Og det er svært at se på, det gider jeg ikke. Kan der nogle flere kister, kan vi? Fire kister, bum bum. Bum bum. Jeg skal også fjerne alle de fakler, de skal jo ikke sidde der, de skal jo ikke sidde sådan random. Det var kun for de at fjerne sneen herop. Godt så. Noget glas til mig. Dejligt. Det er sgu der. Du har sgu så dejligt, Ray. Jeg kan godt lide dig. Jeg kan godt lide dig. Det er dejligt. Det føles din... det føles... Åh, det er dejligt. Det skal nok blive godt. Så kan man se solen op igennem loftet og sådan noget. Det er pissefedt. Fucking nice, altså. Siger jeg bare. Ned og høst varme. Badum blum bum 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 bum. Hvis der er nogen, der spørger efter IP'en til den her server, så er det fordi, I troller mig for sygt, fordi det er min helt egen private singleplayer map det her, og der er ikke nogen IP, og der er ingen server. Eller noget som helst, så er det udmærket udelukkende, hvis jeg tænker, jeg er trolle, at I spørger efter IP'en, og det skal I ikke gøre. Bare pas, skal lige passe, der sidder en derude og tænker, hvad for en server er det, han spiller på? Hvad mener jeg, jeg skal spille på? Det kan jeg ikke. Hvorfor kan jeg ikke være en server? Må jeg være admin? Min singleplayer map, nej, der må du ikke være admin. Satan med dig. Du har været med i alle mulige andre muligheder med kraft eller alle andre hensyn, nemlig ikke min single player map. Det er heldigt. Jeg skal lave en skov nu, lige står herinde og glor og ser dum ud. Jeg har ikke noget, jeg har ikke nogen pinde. Så skal jeg se, om jeg har lagt nogle pinde herop. Men ikke der. Det gjorde det sammen også. Sådan der. Let's go to war.
Kæft, jeg har meget junk på mig allerede. Åh gud, jeg ved at blive mørkt. Åh kæft, det bliver hurtigt mørkt, mand. Goddammit. Nå, vi går ned og miner lidt. Det trænger jeg til. Det er også været pænt dyb, den her skagt. Au. Så bare har fundet nogle ressourcer af en art. Af en art, altså. Jeg ved sgu ikke, om der dukker noget op overhovedet hernede. Kan lige dække det der til i hvert fald. Okay, der er en grot hernede under. Nice, lige endelig en grot, man kan udforske og stjæle ressourcer fra. Det vil være mega fedt. Monster fedt. Ultra fedt. Mm, yeah, yeah. Oh, yeah. Jeg er for fan. Jeg er for hele jyde. For fan i hele. Han er pissefuld. Gæt om det var noget af det her, jeg lavede i den afsnit, der gik kage, var nede ud for at min her. Jeg kan sgu ikke huske det. Det var i går, men jeg glemte det, fordi jeg så havde lavet så meget andet også. Så ikke engang. Det ser noget udforsket ud i hvert fald. I og med, at der er kobbelstolen dernede af. Bare lave et ordentligt mineskak dernede af, mand. Det er godt. Det bruger det egentlig. Sådan. Så lad os da kigge lidt på det. Lad os se en gang. Er noget spændt olie og noget kul der? Det kan vi godt lide. Det er sgu dejligt. Det er sgu bruge det egentlig. Minecraft er bare et lækkert spil. Det er det simpelthen altså. Jeg ved ikke helt. Her de næste par dage. Om jeg skulle til at optage. Eventuelt optage noget. Bunch of Heroes. Eller Counter Strike. Eller Call of Duty eller et eller andet. Jeg ved ikke helt hvad I har lyst til at se, fordi det er sådan lidt random, hvad jeg får af views på de forskellige videoer. Så jeg kan desværre ikke rigtig, rigtig se på antallet af views, hvad der er, I gerne vil se, og hvad det er, I sådan set er pænt ligeglade med. Hvis der er noget, I er pænt ligeglade med, så er det ikke det. Der er altså nogen, der kan lide et eller andet. Fik jeg en sms på min gamle lortelefon, dø som vi. It's shit. Står der vogt over to klumper kul, mand, hvor du styrer. Så er spændende ud dernede. Skal lige se herovre. Hvor fanden er det, jeg kommer op hen? Eller kommer ned? Var de her, ikke? Jo. Det ser ud til, at jeg har været her, så lad os da bare grave længere ned. Okay, det er nu klør på ens fod. Oh my god! Lorte fod. Er det her min lortefod, når det klør på den? Så er det sat til med en lortefod. Det skider jeg på. Skal det noget mad? Jeg har ikke så meget mad. Jeg tog ikke noget mad hernede, så det kan godt være, at jeg er nødt til at løbe op. Lige om lidt for lige at hente noget mad. Inden vi går på opdagelse ned under jorden. Underground. They dug too deep. They found treasure. They found holy. I swear to you. They found. I found the holy place. The holy place with gold and diamond. They took the gold and I took the diamond. And now... Now they are haunted by the ghosts of the gold and the diamond. Simpelthen. Prøv lige at forestille dig sådan en film, ikke? Hvor det er Gex, der lægger stemmen til hele lortet. Det kunne være awesome. Det kunne det. Der er sådan nogle pre-producer, der sidder derude og mangler en til at ævle på hans film. Jamen, så er jeg lige her. Bring it on. Let's get to rumble. Nå, nu kan jeg også se, nu er jeg snart ævlet i 20 minutter. Jeg løber lige op, og så står vi også lidt fed i dag, og så håber jeg, I kan lide det, og så håber vi ikke, der er nogen lydproblemer, efter det vil være pisse neden. Og så vil jeg ellers give mig et kast med at rendere, og passe hund, og tage hjem til kæresten, og passe inden, og ja, alt det der random der. Åh, kæft, der er mange trapper. Sådan der. Kan I have det godt alle sammen? Når jeg kommer herop, så stopper vi. Vi ses.